til noget helt andet. Håndtrækning, simpel håndtrækning. Ærligt, hvor mange af jer mener, at hvis der kommer en terrorhændelse i aften, hele løbet af weekenden, inden for nærmeste fremtid, hvor mange af jer mener, at det skal vi nok kunne håndtere? Hånd i vejret. Det vil nedstemmende. Kan I høre mig? Virker mikrofonen? Nå. Hvor mange af jer... Spørg på en anden måde. Hvor mange af jer er den overbevisning om, at hvis der sker en terrorhændelse i København i aften eller hele løbet af weekenden, at det kan vi slet ikke håndtere? Hold op. Der er mange gæster uden bysvar, kan jeg se. Jeg havde ellers glædet mig til at komme her på Rigshospitalet, hvor man er klar til at håndtere alt uanset. Men en meget, meget passende respons i virkeligheden, det er den der tvivl, der hersker hos os alle sammen. Altså sidst vi sådan kom i nærheden af det her, det var tilbage i februar 2015, med terrorhændelsen i København. Det var ikke nogen større succes set fra myndighedernes side. Men alt andet lige, udover en masse frygt og forvirring, og endnu mere selvransagelser hos de involverede myndigheder, så blev der altså ikke genereret særlig mange ofre. Altså ikke når vi sammenligner os med vennerne i udlandet, som kan præsentere 2- og 3-cifrede antal fysisk tilskadekomne. Bare for at sætte ting lidt i perspektiv. Men det kommer også an på, hvordan man definerer terror. Tilsvarende. Det kommer an på, hvordan man definerer klar. Altså hvad skal vi egentlig være klar til? Altså på skærmen bag mig, håber jeg. Lidt at vise en række af byer, lande, som vi orienterer os imod, kender og elsker, som alle sammen har været udsat for nogle frygtelige terrorangreb. Helt forfærdelige hændelser med bomber, skud, knivoverfald, økseoverfald, lastbiler mod, og almindelige køretøjer mod menneskemængder, med stor tab af menneskeliv og nogle frygtelige skader, selvfølgelig. Men når det er sagt, så er der tale om nogle ret konventionelle skader, vi alle sammen er trænet til at uddanne til at kunne håndtere. Der er bare rigtig mange af dem på samme tid. Det er jo det, der gør det svært. I bund og grund har vi i Danmark, og især her i hovedstadsregionen, et ganske glimrende beredskab, der hviler på et fornuftigt fundament, både organisatorisk, fagligt, ledelsesmæssigt på alle niveauer, især ude i frontlinjen med vores indsatsledere og vores læger og ambulancefolk derude, der dyrker selvledelse inden for deres eget funktionsområde. Og så især samarbejdsmæssigt og kommunikationsmæssigt internt i sektoren, altså hospitalerne og akutberedskabet og regionerne imellem, men også med de andre myndigheder, som vi er afhængige af at arbejde sammen med, politiet især og brand og redning. Og det er altså ikke noget dårligt udgangspunkt. Selvom kæden hoppede lidt af tilbage i februar 2015. Der er altså gået et stykke tid siden da. Så hvad gør vi, når hændelsen kommer i aften eller i løbet af weekenden? I bund og grund, så gør vi, som vi plejer. Det samme, som vi gør i vores præhospital, akutberedskab og på traumacenterne rundt omkring. Vi gør, som vi plejer. We train as we fight as we train. Der er bare lidt mere af det. Men det er derfor, vi snakker i Sina Radio hele tiden på kryds og tværs, nu også med akutmodtagelsen, fordi det er noget, vi skal øve, fordi den dag, der bliver noget større, så gør vi, som vi plejer. Så er der en grund til at fortsætte forelæsningen. Er vi klar? Selvfølgelig er vi klar. Og dog, fordi når man snakker i kontekst af terror, så er der sådan nogle andre ting, der spiller ind sikkerhedsmæssigt, som gør, at vi som sektor ikke kan få lov til at levere den vare, vi er uddannet til. Blandt andet tidskritiske, livstruende skader. Altså alle dem, der overlever, eller blandt dem, der overlever den initiale anslag, altså dem, som ikke er dræbt på stedet, blandt dem vil der være en 7-10% måske, i hvert fald ifølge amerikanske tal, 7-10% som fejler noget, de kan reddes fra, altså noget, vi kan behandle på og redde den, hvis vi kan komme til den, hvis de kan komme under behandling tids nok. Men det er jo en kæmpe udfordring. Altså, de bløder ned i ventetiden på, at vi kommer ind til den. Og udfordringen der består i, rent sikkerhedsmæssigt, at politiet er fornuftigt nok i gang med at rydde og sikre området og nedkæmpe, eller jagte og nedkæmpe gerningsmand. Og indtil de har ryddet det område, så hører vi ikke hjemme ind i det der farlige noget derinde. Og alt imens ligger folk og bløder ihjel. Når det så endelig lykkes at få dem evakueret, bragt ud til os, eller komme ind til den, så er vi sgu ikke engang ambulance nok til at køre dem på hospitalet, hvis det er størrelsesorden Frankrig, Madrid osv. Så vi har hospitaler nok, og intensivafdelingen nok, og læger nok, men vi kan bare ikke fragte patienterne til, vi har ikke noget at køre dem i. Så det er
udfordringen, mine venner, i forhold til, hvorvidt vi er klar eller ej. Så hvordan kommer man så videre? Jo, processen har været, at vi har erkendt, at planer kan man ikke bruge til noget. Ikke noget som helst. En plan holder kun til krigen starter. Fordi terroristerne og fjenden, de følger jo ikke planen. Og hvis det ikke står der, så kan vi ikke følge en plan. Men planlægningsprocessen, den er vigtig. Og her i hovedstaden i hvert fald, I ved også nationalt, så har de relevante myndigheder, inklusiv sundhedsberedskabet, været igen en voldsom hård og smertefuld og meget nødvendig proces, selvrensagelsesproces med at genvinde tillid til hinanden efter februar 2015, genopbygge tilliden og trykteste vores beredskabsstruktur og tilpasse den, således at vi alle kan stole på hinanden og føle, at vi er nået et stadie nu, hvor vi rent faktisk på fleksibel vis kan håndtere med næsten hvilken som helst hændelse, vi bliver budt på, uden at vi laver konkrete planer for de enkelte hændelser. Det er sådan en fleksibel ledelse ude i frontlinjen. Tilpasningsevnen. Og det afspejles også i den seneste udgave af retningslinje for indsatsledelse, kaldet Refilen blandt venner, som i virkeligheden er beredskabsbiblen. Og den her udgave, marts 2018, sprænger fuldstændig rammende for, hvordan man varetager indsatsledelse i forhold til alle tidligere udgaver. Read it. Så hvad gør vi ved det helt konkret? Hvor langt er vi kommet? Der er noget med vores folk derude, der arbejder i præhospital, de skal klædes på mentalt. Altså mental parathed til at begå sig i et terrorscenarie. Der er også nogle helt basale kliniske, taktiske færdigheder, så de lærer, hvordan de kan begå sig i et terrorscenarie, uden at komme til skade eller få vold skade på andre. Og slet ikke som vi gør i dag, hvor vi render rundt i gule jakker og agerer skydeskive og sådan nogle ting. Men det her, det er sådan en basisuddannelse, alle i det præhospital miljø skal have i løbet af den kommende tid. Forhåbentlig via en finanslovsfinansieret terrorpakke, kryds fingre. Men vi snakker 3.500 ambulancefolk og 300 plus akutlæger. Det her, det er ikke med henblik på at træne, uddanne folk til at rykke ind i et farligt område og lege Rambo overhovedet ikke. Det er bare en basisuddannelse, mental parathed og så lidt færdighedstræning, som kan passe på sig selv. Til gengæld skal der oprettes nogle specialhold i alle regioner. Det er specialister, uddannet af politiet og særligt af taktisk medicinsk uddannet. Det er vores akutlæger, paramediciner, primært tilknyttet akutlægebilsorganisationer, som skal kunne indsættes, rekvireret af politiet, under politiets ledelse af kommando, føring og beskyttelse i det, vi kalder for gul zone eller warm zone. Det her område, som er potentielt farligt, hvor der måske muligvis dukker en gerningsmand op igen, hvor det ikke pågår aktiv skyderi nu, men hvor alle de her patienter, som har tidskritiske skader, ligger og potentielt kan reddes. Og formålet med det er at udøve livreddende tidskritisk behandling og evakuering. Så det er der andet nye ting, vi har gang i. Og til sidst, så har vi lidt gammel vin på nye flaske. Nogle af de rigtig gamle iblandt jer, der er nogle enkelte, kan jeg se, kan huske et gammelt koncept, det hedder ventepladsen, hvor man anbragte patienter, mens de ventede på, at en ambulance kom og kørte den væk. Nu om det hedder en behandlingsplads, for det foregår også noget, mens de venter. Men i bund og grund, så er det her en erkendelse af, at vi ikke har ambulance nok i et større scenarie til at køre alle de her patienter væk. Hvad skal der ske i mellemtiden? Skal vi sparke døren ind til en supermarked eller 7-Eleven? Hvad nu, hvis det er en bar mark, det hele foregår på? Eller musik er lejet uge 29? Her kan vi bringe 260 kvadratmeter indendørs areal ud til patienterne. Med gulvvarme, aircon, kaffemaskiner, toilet og der er også musikanlæg. Og de enkelte de enkelte moduler, de kan enten være samlet eller splittet op. Der var 2 lastbiler. Hver lastbil har en trailer med plads til behandling af 8 kritiske patienter ombord, og til hver trailer hører der 2 telte. Det er 2x130 gram. Man kan sprede det over en helt nis-agtig hændelse, eller have det hele samlet. Fidusen er, at vi kan samle patienter et sted, det er til at finde stor og gul med grønne tern. Det er ikke til at tage fejl af, og efterhånden, som det kommer nogle ambulancer, så kan det køres væk. Og sideløbende med det her, så mobiliserer vi også flere akutlægebilshold og flere ambulancer fra naboregioner, som kan strømme til og støtte. Så det er bare sådan nogle innovative tanker, vi har gjort os. Når der så ikke er terrorhændelser, og det er der heldigvis ikke, i hvert fald ikke dagligt, så bruger vi behandlingspladsen til øvelsesaktivitet og planlagte events. Det kan være folkemødet, det kan være 1. maj, det kan være større udendørsarealer, det kan også være til undervisning førstehjælp på skoler rundt omkring. Jeg vil dog
på en til det meget magtpåliggende for at sige, at man kan ikke leje den på teambasis til afdelingsfester eller lignende. Til gengæld, hvis I er mere nysgerrige på, hvad akutberedskabet har gang i, hvis jeg har flere spørgsmål, så ring, skriv til mig, også hvis jeg har lyst til at besøge akutberedskabet, måske se noget af det grej, vi har. Tak, vi er så opmærksomme.